der Lehrer gemerkt hat, wenn er ja, Verstand hat, er nur. Sagt der Lehrer. Kong, det er jo altså coinband, ikke race. Nå, men så hvad med det med doktoren? Jeg kom derover til doktoren sådan, efter jeg var smeltet fra isen. Doktor lærte mig mere dansk. Det var godt. Jeg er glad for, at jeg er tilbage i livet. Okay, jeg ser. Interessant. Oh, vent lige. Jeg skal lige prøve noget frugtvand. Smager godt. Haha, glad for, at du kan lide det. Jesus Kristus, se dig for! Du skal virkelig passe på med den der. Det er ikke sjovt at smuge på andre. Okay, jeg lover for, at jeg ikke gør det igen. Ja, godt så. Og så er vi kommet over til finalen. Twilight House? Ja, yeah, Twilight House. Ligesom dengang jeg var over i bilen. Gode ture. Jeg regner med at få nogle mønne ud af det røde. Fuck, men det var tæt på. Okay, nu er det nok. Tak for at være dig, ødelægger du min anden Wii fjernbetaling. Og ved du hvad? Din frugtvand smager heller ikke så godt. Det er ligesom om, at det er noget som en lille hjernet hulemand, ligesom dig, vil lave, når han finder alt det værste fra en bagkar og en skov. Det vises, at du er dummere, meget dummere end alle os folk. Alle os, som er blevet født efter stenalderen, er meget klogere end dig. Så f*** dig, Kong. Flint så! Kom, der er en hulemand løs. Hulemand? Ja, kom så. Det er det bedste. Over til bilen. Nu. Guff, guff. Jeg var også gerne kommet med. Du skal ikke være med, Guff. Åh. Det gør ikke noget spørgsmål, men heller lidt med besøger den hulemand. Ha, ha, ha. Ja, lige der. Hvad er det galt med den hulemand? Lyt så, hvis du ødelægger endnu en af mine briefjernbetalinger, så skal jeg knække dit hals. Nej! Ja, jeg lover, jeg vil ikke gøre sådan noget, det, og mere med sådan, det, ikke vil have gøre sådan noget mere.
Nej, okay. Men så, hvis du ødelægger endnu en refjernbetaling, så skal jeg virkelig knuse og knække dig med denne her stav. Åh, oh, nej! Nej! Ja, du er bange for den, ikke? Ah, kom! Nej! Nej! Kom! Åh! Hvor er fæk? Ha, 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 lad mig tage din Så, så er der væk med den hule, mand. Godt gået, Frank.